Slæbrev. Du kan altså ikke sprække den op. Nej, jeg har allerede ødelagt piven i den ene ende. Ej, Morten, det har du vel ikke. Nu er en pivedræber. Ja, det har jeg. Man kan høre, at han trykker på den. Mm. Der smager jeg. Der gør nu værre, ven. Ja, der var den. Er du sikker på det? Har du allerede ødelagt den? Der er stadig sådan en sjov. Oh, man, man skal ikke lide.